Sådan der. Jeg tænker, det her det er det rigtige sted. Så jeg bare løb ud til at være det falske sted. Vi tjekker lige en sidste gang. 1000, 1800. Fox. Hej. Hey. Det er jeg sgu lige her om, du. Hvad? Jeg parkerede lige lidt væk, hvis det var, at der nu skulle komme nogen. SVP, du tjekker bare, der er meget bagationer. Ja, nu ser jeg 2800, kan du passe pres? Tak. Så ja, hvis du bare kvalitetstjekker, så er jeg klar. Det er på det. Ja, skide godt. Du ser sgu i ovnen ud. Det går der høre. Har du tingene? Ja, har det en. Skide godt. Max. Ja, så tak der. Vi snakkes. Du bliver kompenseret for, at vi ikke har kørt dig. Ja, det er sgu i orden. Så var der sgu lidt penge igen ind på kontoen der. 2800 poser, mand. Det er sgu rekorden, indtil videre. Og prøv lige at se den indvendige, mand. Det er uden tun, det her. 200. Og nyd det turen. Ja, den er mega cool, mand. Hvad er det? Det kan du høre. Hvad var det, du sagde med prisen? Var det 600 eller andet? 625 eller? Hvilken logik, hvis det er? Har du sat den ud bagved eller hvad? Ja, det har jeg. Du kan lige få nøglerne igen. Meget, meget gerne. Ja, det er sgu meget. Det er en mega fed bil, altså. Det er det sgu. Ja, og altså, jeg kan godt lide formen og også den her type. Det er også lige meget sådan en klassiker her. Lige præcis. Så er pris på 685.000. Ja. Jamen, jeg tror sgu, jeg bliver nødt til at have sådan en, så. Du skal købe den over kontant, eller du lyst til at finansiere den igennem os? Jeg har det sgu bedst med at købe sådan, du ved, det hele på en gang. Du kan købe den kontant. Yes. Ja, det skal vi lige ordne. Nu ved jeg godt, det er rigtig motør, det er spørgsmål, der er, ikke? Ja, det er ligesom, du har en sandwich eller et eller andet, lige købe af dig. En sandwich? Ja, et eller andet spise, købe af dig. Nej, jeg har sgu kun vand. Må. Jeg tror altså lige hurtigt, at jeg lidt også, fordi jeg får det fandme dårligt lige nu der. Ja, det er sgu i orden. Du må lige hurtigt tilbage, ja. Yes, og man skulle lige hen i kiosken der, fordi at han var lidt sulten. Åh, ja. Men hvad den koster, den chokolade? Den kostede 845 eller 48 eller sådan noget. Den eller den røde, der vi kiggede på før, den der står derude, jeg tænkte. Den der, den koster 900.000, så tænker jeg bare lige vil starte ved den der. Jamen, man kan sige, det er alligevel også en del penge, jo. Ja, jamen, det er også det. Og jeg har jo allerede kørt i den, sådan en her meget, sådan, ja, jeg har prøvet den jo. Jamen, de er, på en eller anden måde, så minder de jo lidt om hinanden, og de har begge to gode lyd og alt muligt. Ja, og de kører dejligt begge to, der er ikke noget der. Hvad siger du på et madproblem? Ja, det var godt. Ja, det er fint nu. Hvem lærer noget mad? Jeg synes godt nok, jeg blev dårlig der. Jamen, jeg kender det godt. Den her, 685.000. Yes, den tager jeg sgu. Skal du gøre ordentligt papirarbejde på det? Jo, det synes jeg. Du siger bare, at jeg skal skrive under, eller? Det er så fint. Det var en Grotti Turismo Classic. Yes, eller i hvert fald den derude. Start med, der kan du bare lægge de 25%. Jeg får lige en regningssend til dig på 25% af bilens værdi. Ja. Når du så kommer tilbage, så får du selvfølgelig bonusen tilbage, og så har vi bilen klar til dig, så du køber en kontant. Så er der lige en depositum, der svarer til 172.000. Jeg glæder mig til, at den kommer hjem, du ved. Jeg kan hente den. Jeg selv kan forstå, det er altså bil, der bilen har en stil, den der. Den er meget. Der er ikke mange, der har den type der biler, men dem, der har det, de har sgu stil, for det er fandme lige mit type, det der. Ja, ja, det der er klassiske. Den der. Ja, den har vildt noget charme over sig. Så står der her nede den 28. august. Der skulle du gerne have sådan en lækker Grotti Turismo Classic til dig. Det glæder mig til. Vi glæder os også til at vunde hjem.
Ja, så siger jeg mange tak. Jamen, det er også sit tak for købet i går. Yes, hey. Hey. Ja, der er kommet en del nye biler her i byen. Jeg har købt den her bil. Den ser fed ud, men den er fucking langsom, mand. Det er sådan noget med 90 miles per hour. Det er kraftedeme, det er ikke særlig godt. Bilen koster 150.000. Så det er sgu ikke pengene værd, du. Men jeg har lige modtaget 42.000 fra Magnus. Det vil sige, at han skal have 700. Ej, jeg håber altså, bilen her, den får en eller anden chip eller sådan noget på et tidspunkt her snart. Fordi jeg synes, det er lidt meget at give for, altså 150.000 for en bil, der ikke kører over 100 miles per hour. Men det er heller ikke så meget det med topfarten der. Det er også sådan accelerationen, du ved. Jeg kan køre herfra op til Sandy, før den rent faktisk når de der 90 miles per hour. Ja, hey, du. Hvad så der? Hvordan går det? Det går meget godt. Stille og roligt. Det er godt at høre. Fuck, den er fed, den der. Ja, jeg synes også, den er meget fed. Nå, jamen, det ligger i bagagerummet. Ja, selvfølgelig. Jeg har lagt det i en kuffert, så tænker jeg, så er der mere styr på det. Jamen, fedt, mand. Det er bare i orden. Fedt, mand. Yes. Det går du. Det går du. Vi ses nok en gang. Det gør vi i hvert fald. Jeg skal snakke noget mere. Ja, jamen, det er helt i orden, du. Men du må ikke der. Ja, lige mod. Jo, tak. Nå, skal I lige have lov til at se den dejlige acceleration her på monsteret? Monsteret til 150.000 dollars, vil jeg mærke. Jamen, som sagt, jeg håber, at det... Eller jeg regner med, at det bliver fikset. Den får en eller anden chip. Den er syg, mand. Den er alt for hurtig. Jeg har sgu ikke lige nogen planter lige nu. Det går ikke. Jeg må sgu hellere lige plante 20 mere. Og ligesom op så at have mere ro i scenen. Hvis jeg har nogle planter stående. Der var en, der sagde til mig på et tidspunkt, at jeg lød ligesom Vlado. Og det der er politinået. Det ved jeg ikke, om det var en kompliment eller en fornærmelse. Jeg tager det som en kompliment. Miles. God gamle Miles. Han skrev ind på Twitter. Alle jer andre er ikke vigtige. Jeg skal bruge Max. Ej, mand. Det er lige noget, jeg kan lide at se. Jeg elsker at se planter, der vokser. Og har det godt. Nå, lad os se her. Miles Davis. Jeg spørger at give ham en kald. Ja, 100% Miles Davis. Ja, hvad så der? Det er Max. Det er Max. Hey, hvorfor har jeg ikke dit nummer mere? Ach, du ved, simkort og større fest, du ved. Nå. Lang tid siden og sådan noget. Prøv at finde dig og, hvad hedder det? Jeg er H&M tøjbutikken der, men jeg kunne ikke rigtig finde jer, så nu har jeg bare kontaktet ved Twitter. Ja, ja. Men jeg er lige også her, meget her. Godt. Du er, jeg er lige her også. Okay, og hvor er det henne? Hvor skulle jeg vide det fra? Hvor er min lejlighed? Jeg har købt en lejlighed, mand. Har du det? Jeg er nede på Homie Quibble eller noget. Okay, det er sgu da fedt. Tillykke med det. 100. Jeg tænker, jeg skal i gang med at eksperimentere med nogle frø eller sådan noget, bror. Ja, det er fandme en god idé. Kan du vise mig, hvordan jeg gør os der? Og så kan jeg give dig nogle penge, måske. Jamen, hvordan du gør det? Altså, du skal bare have grønne fingre, og så skal du have noget... Grønt tøj har jeg, men fingrene, de er sort. Jamen, det bliver grønne med tiden, jo. Okay. Swag. Ah, okay. Ja, det er ikke ham, det er. Jamen, den grønne er, ikke? Ah, ham der er det store læs, der er grønt. Ja, ham med et øje. Ja, 100%. Åh, nej. Det er sgu da ham der, Mike Wazowski. Han er ikke med, men det lyder meget godt. Men hvad skal der for 10 frø? Ja, 10.000. Ah, 100% check, tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg har penge til det. Jamen, altså, så skulle du bare plante dem, og så lade dem stå sådan, ja, det ville bare være et døgn eller sådan noget. Så kunne du sådan se på bladene, at det er sådan halvvisende eller sådan noget, hvad man skal kalde det, halvmodende. Hvor handler det nu, seriøst? Jamen, jeg er sådan... nede i mit lag. Ja, okay, og hvor er det henne? Det er sådan i industriområdet, der er nede i byen. Okay, kan du ikke bare komme op til mig? Jamen, hvor... kan du ikke lige sige, hvor det er henne, sådan præcist? Jo, du ved, Form Drive, vores hood. Ja. Den hooded over alle hoods. Ja. Ja, tænd den kan... GPS, hvis det gør det nemmere. Ja, det må du meget gerne, der.
Det gør jeg også. Skal jeg tage 10 med, eller hvad? Jeg gider ikke tage 10 med. Jo, det er fandme i orden, du. Ja, det er orden. Okay. Hey. Han kan sgu da ikke sende mig en GPS, hvis det er, han ikke har mit nummer. Og jeg ved sgu da ikke, hvor det er hen, det der forum. Var det ham, der har sendt en besked? Ja, det er det sgu. Det er det. Åh, oh, fedt. Jeg regner med, det er oppe ved Grove Street eller sådan noget. Åh, oh, jo, det er herinde ved de her fucking lejligheder, mand. Det kan jeg sgu da godt huske. Hvad så da? Hvorfor giver du ikke snak med mig? Du er pæsjetærte. Nå, hej. Hej. Er du genert eller sådan noget? Hvad laver du her? At du ringede til mig. Okay, det er måske ikke rigtigt. Og så skal du have de der penge der eller noget? Ja, det vil jeg gerne, du. Er det din bil? Flotte. Hele dig, det er vores, mand. Åh, det er lige her, du. Så Andrew, han bor lige derovre. Lige overfor. Ja, okay. Ja. Er det ikke hyggeligt? Jo, der er fucking hyggeligt her, så kan I være herude og grille og alt muligt. Har du ikke et eller andet sted, jeg kan smide dem her hen? Hard stage. Ja, derovre. Sådan der, du. Hvad er det? Er det rundtur? Jamen, det ligner rimelig meget, synes jeg, den lejlighed, jeg har. Ja, vil du have en rundtur? Det vil jeg da gerne. Bare kig dig omkring. Det er så køkkenet, det er spisestuen og stuen, og der har jeg min military crate. Herinde så har jeg min garderobe, seng, min mors reol, mit tøjvær, mit toilet som flyver. Og du skal simpelthen sidde oppe i luften og skide? Jeg elsker dig stedet. Hvor dejligt. Folk der siger, at du skal sidde i 90 grader, når du skider, og så tømmer du alle tarmene. Nej, nej. Vi skal sidde i 180 grader. Jeg tror, du har misforstået det. Det må være ramt for benene. At det sådan hænger frit. Jeg kan bare sige, at de hænger og dingler. Det er mit crib. Hvad gør til? Jamen, det er fandme lækkert, det er det. Det må jeg sige. Godt have en over i hjørnet. Ja, det er i hvert fald et godt sted at starte. Der i hjørnet. Der nede i krukken med dig. Ish. Og bum. Yes. Det er lige præcis sådan der. Åh, kæft, du er allerede pisko. På hinanden. Du er allerede pisko. Toren på hinanden. Ej, jeg tror du siger... Er du fuld? Det er jeg nu, ja. Nå, men i hvert fald, når du kan se de sådan... Det er nok i morgen. Så kan du se, at bladene, de er sådan... halvvejs modne. Okay, så er det bare gødning. Yes. Er det bare at proppe dem ned i, eller hvad? Ja, ja. Det skal du bare hælde oveni. Okay, jeg er 100%. Og så tager det i alt 3 dage. Som regel så kan man sige, første dag plant, anden dag vand, tredje dag... Du ved... Hive det op af jorden. Og tredje dag, sig det! Jamen altså, hvad siger man? Tredje dag høst. Så første dag plant, anden dag vand, og tredje dag høst. Det kunne man ellers godt lave sådan en sang om. Men skal vi gå i studiet? For jeg har faktisk et studie. Mig og drengene, vi har et studie. Et studie? Hvad laver I der? Ja. Vi laver musik af start, du ved. Musik af start. Okay. Hvem er jeg synger? Mig, synge, er du god til at synge? Det er jeg sgu ikke. Andrew, han kan freestyle eller sådan noget. Kan han det? Jeg tror han så ikke på. Han er ret god til det faktisk. Jeg er bare DJ, jeg kendte jo ikke han. Jeg tror han synger godt, da vi opmuntrer ham, men han synger faktisk fucking dårligt. Nå, men jeg troede sgu lige, det var omvendt altså med de to. Jeg troede jo godt, at Kendrick han kunne finde ud af det. Okay, og så er Andrew, han bare ville lyde som... Årh, my dick is so fat! Årh! Det er sådan Kendrick. Andrew bare... Skal vi over studiet, Max? Det kan vi godt, altså. Jeg har brygget lidt på en sang der, men jeg ved sgu ikke lige, hvor god den er. Jamen, jeg har et beat til dig, altså.